Velkommen tilbage til endnu en video. I dag skal vi skifte snørebåndene på min Next Procent, fordi jeg synes, de er lidt, de er sgu lidt kedelige. Så derfor så er jeg været nede i CH Runshop, som ligger 2 kilometer fra, og købe 2 snørebånd. En i pink og en i blå, og de er sådan set i sæt, så her der er 2 snørebånd, her er 2 snørebånd. Men det er jo ikke sjovt kun at løbe rundt i pink snørebånd eller blå, så jeg tænkte, at vi kører sgu et match, eller et mismatch hedder det. Så jeg tænkte egentlig bare at springe ud i det. Jeg har faktisk aldrig, skal lige sige, skiftet snørebånd på nogen som helst sko overhovedet. Altså som i aldrig. Jeg tror lige, jeg skal sidde lige og se 5 sekunder på, hvordan det egentlig er. Altså, fordi at det er sgu ikke så svært, tænker jeg. Det ligner egentlig bare midten af snørebåndene. Bum, der, og så kører vi ellers bare kryds. Det kan ikke være så svært. Så jeg tænker, hvad skal være hvad? Skal højre fod være pink, eller skal venstre fod være pink? Jeg tror, højre bliver... Ja, højre bliver pink. Det gør den sgu. Jeg ved ikke lige, hvad der fik mig til at tænke, at den skulle være det ene frem for den. Men altså, det... Ej, se her. Så kan den anden være der. Nå, men lad os prøve at få dem her af. Nu er det faktisk lang tid siden, jeg har været ude at løbe i de her Next Procent. Så det kunne være, at jeg snart skulle lave et race i dem, sådan set. Så hvad er det, de gør her? Der kører de så kryds og kryds. Det gør de jo hele vejen. Og så kører det forfra, så det kører, den kører ind over, og ikke indenom, så ind. Ah, det kan sgu ikke være svært. Det er ikke raketvidenskab. Så er det selvfølgelig så lige den der i midten, kan I se. Den der, den er jo med til at holde flappen op. Så den skal vi lige huske, når vi kommer forbi, at der skal altså lige en snor eller to i. Ellers så kommer det ikke til at sidde specielt godt på skoen. Og nej, jeg kommer heller ikke til at smide snørebåndene her væk, fordi det kan jo være, at de her, de er dårlige til at blive bundet eller et eller andet, så skifter jeg selvfølgelig bare tilbage. Men nu prøver jeg, der skulle ske noget nyt, og jeg tænkte, at det kunne være en meget sjov lille video, hvor jeg skifter snørebånd. Må se, hvor lang tid det tager mig. Jeg gætter på en 5 minutter. 10 måske. Jeg ser, så det er bare halvdelen af snoren ind, og så kører vi bare. Det kan satme ikke være svært. Bum, ind med den første. Er det halvdelen? Det må det være. Fuck, de er lange. De er jo... Prøv lige at vente. De er jo mega lange. De er jo fucking lange. Det må vi lige have fikset. Fordi at... der er ingen grund til at løbe rundt med for lange snørebånd. Det er kun ekstra materiale. Det er ekstra vægt. Det gider vi ikke have. Nå, lad os se her, hvordan det ser ud. Vi skal altid klippe lortet i stykker. Godt. Var det halvdelen? Nej, det var det ikke. Var det halvdelen? Ah, det er så godt som halvdelen, det der. Godt. Så prøver vi sgu. Jeg har heller ikke nogen, absolut ingen idé om, hvordan det ser ud. Det er kun fordi, den anden dag, der var Christine og jeg inde at se... hvad hedder det, Copenhagen Ironman, og der er rigtig mange, som har kørt forskellige colorways, så hvad hedder det, de har kørt tempo, eller ikke tempo, men Next Procent, i, ligesom den helt klassiske med pink og grøn, det var der rigtig mange, der gjorde på et tidspunkt. Og det gjorde de også der, og så kom jeg i tanke om, at det ser sådan set meget cool ud. Hvad kan jeg gøre, uden jeg skal ud og købe et nyt par sko, og så kom det op, at jamen, jeg kan da købe et par snørebånd. Nu skal jeg lige se her, hvad jeg har gjort her. Så den kører over, den kører under, og så kører den her over. Nu må se. Altså, jeg synes selv, pink passer meget godt, hvis jeg selv skulle sige det. Til den her. Der er jo lidt pink på, lidt rød eller lidt orange. Jeg ved ikke med den blå, det må vi lige... Det må vi se. Der er jo faktisk, fun fact, der er jo 2 snørebåndshuller herop i ved anklen. Og man kan sige, at hvis du binder i den yderste, det er ofte, hvis du har en lidt tyk ankel eller et andet, og den inderste, den giver lidt mere grip.
Og ikke at jeg har en tyk ankel, at jeg sætter den der i, men jeg synes, det er meget rart, at den er lidt tight. Så jeg sætter min i nummer 2. Jeg kan godt lide, at de sidder til. Det synes jeg, det skal. Nå, lad os se her, hvad vi synes. Skal lige prøve at binde dem. Okay. De kører baglæns op i toppen. Så lige tilbage. Jeg synes også, det så lidt mærkeligt ud. Men altså, man kan sige, det er også meget godt, at jeg kun bindede eller bandt det ene par op. Sådan, så jeg ikke sidder i situationen med, at hvordan fanden var det lige, det så ud. Fordi nu har jeg ikke den der. Så det herovre, der har jeg jo et, hvordan det har set ud førhen. Så det, den kan jeg jo sidde og kigge på. Nå, lad os se. Jeg synes faktisk, det er lidt frækt. Nå kæft, hvor er det snørbånd langt. Dem skal vi sgu... Snørbåndene skal lige fikses, men ud over det, hold nu kæft. Det ser da pissegodt ud. Så bare vent til vi får lavet den anden også. Det bliver skide godt det her. Bare vent og se. Jeg tænker, at vi måske sætter en... det er vel, at vi skal se, hvor hurtigt jeg kan gøre det. Så skulle jeg lige tage tid her. Og så ser vi, hvor hurtigt jeg kan skifte et par snørebånd på Nike Tempo, eller ikke Tempo, men Nike Vaporfly Next Percent. Så her goes 3, 2, 1, go! Så er vi færdige. Det tog 2 minutter og 55 sekunder. Det synes jeg er okay. Jeg tror, jeg sagde 5 minutter til at starte med. Det er altså sådan, det ser ud. Og hvis jeg selv skal sige det, så udover at snørebåndene er gigantiske, så synes jeg faktisk, det er lidt pænere end de kedelige, helt hvide snørebånd. Jeg synes, det kan et eller andet. Og hvis ikke det er det visuelle, så i hvert fald det mentale. Jeg synes, man ser hurtigt ud. Det her, det kan jeg godt lide. Der skal lige fixes lidt med snørebånd, og så lavede jeg en kæmpe brøler på den med pink. Hvis I kigger efter, så har jeg ikke bundet den fast nede i, ligesom her i midten, i, jeg ved ikke engang, hvad den hedder, den der inner pad, jeg ved sgu ikke, hvad den hedder. Den fik jeg ikke bundet, eller sat dem igennem. Så det kan jeg jo passende lige gøre, mens... jeg lige sidder og snakker lidt. Jeg tænker, at der skal ske noget mere her på kanalen i forhold til nogle videoer og sådan noget. Jeg starter også snart en ny serie op, og jeg ved godt, at på et tidspunkt lovede jeg, at jeg vil rundt og interviewe nogle hurtige løber i Danmark. Problemet er, at det tager rigtig, rigtig meget tid, og det er en ting, jeg ikke primært har lige i øjeblikket. Så det er ikke noget, der står stille, det her med at interviewe de hurtige atleter, fordi jeg synes, det kunne være en rigtig, rigtig fed og sjov serie at have. Og der er rigtig mange, så der er også rigtig meget i forhold til sådan rent videomateriale. Der er rigtig mange hurtige løbere, og som nogen også foreslog, Bo Larsen for eksempel, som er ultraløber. Altså det kunne også være sjovt at have sådan nogen med, det kunne være sjovt at interviewe en 100 meter sprinter. Så det er helt sikkert noget, det kommer stille og roligt. Det er work in progress, så jeg håber, I bærer over med mig og det hele. Fordi at, jeg tror virkelig, det kunne blive en fed serie. Og så starter vi også den nye serie op, som jeg har snakket lidt om. Det er den her træningsdagbogsserie, hvor at I faktisk derude kan få lov til at lave en træningsdagbog. Så dedikerer jeg en dag til det. Så lad os sige, for eksempel hver torsdag bliver jeres dag. Så hvis der er nogen, der kunne tænke sig at lave en træningsdagbog, jeg skal nok redigere den. Det eneste, du skal gøre, er egentlig at tage videoen. Alle de videoer, du nu engang vil filme, om det er din kost, din træning, din løbeudstyr, dine tanker før, under, efter løbet, det er sådan set dig, der bestemmer. Og længden, det er også dig, der bestemmer. Det er bare lige 3 minutter med dig, der lige ud og løbe en tur og sige, hej, jeg løber lige 5.40, og det er lidt hårdt, eller
you name it, der er simpelthen fri spil. Men det kommer der mere om. Det var ikke det, det skulle handle om. Jeg skulle bare lige have noget at snakke om, imens jeg skiftede snørebåndet. Nu er de altså færdige, og jeg har altså lige skiftet snørebånd på min Vaporfly Next Procent. Og jeg synes faktisk, ærligt talt, det er top nice. Og hvis I undrer jer, eller tænker, Jonas, hvad kostede det? Det kostede 25 kroner per snørebånd. Så 50 kroner, så har man altså et par nye snørebånd. Og de gamle, dem kan man jo frit bruge eller gemme og bruge til andre sko. Det kan være, at det kan være, at jeg skal skifte min snørebånd på min tracksko måske. Det kan være, at der kommer en video om det. Nok om det. Det var altså videoen for den her gang. Jeg skifter snørebånd på min Nike Vaporfly Next Procent. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses bare til endnu en video næste gang. Hej.